Hej, så er vi tilbage med endnu en episode af Random Server med Crafters.dk. Ja, det var det, vi gerne sige. Ups. Okay, ja, det var flot. Det er flot. Nå, han startede også et hus, det var flot. Og ja, jeg kommer til at bygge et lille bitte smule off. Ja, bare de her to døre. De her to døre, det er det. Og jeg har bare nakket alle tre af der. Nå, ja. Saplings. Seriøst, der er bare alle mulige krater af creeper. Hvis du kommer herover, så kan du se sådan 2 huller bare. Man kan bare se, der har været creepers. Okay, jeg kommer. Jeg tror faktisk også, jeg ved, hvor der er tredje. Roast chicken. Der var vist også en creeper. Ja, der var der. Er du her? Kom som krokodille vand. Okay, jeg viser dig lige alle hullerne, okay? Ja. Okay. Du skal for det første, så er der det her hul. Så er der det her. Herovre. Her. Ja. Og så er der det her. Ja. Det lyder som om der er flere. Jeg tror, der er flere her. Ja, så er der også... Et der kan jeg se. Ja, og så er der vist ikke mere. Det var da også fint. Ja. Jeg tror, der kommer mange flere. Det tror jeg også. Der er bare ingen over ved dig. Du har bare været totalt udødelig. Jeg er bare blevet totalt dræbt af creepers. Ja, må jeg sige den hemmelighed, som jeg tror de fleste kender til? Monstre har svært ved at kravle op ad bjerge. Nå ja. Ja, okay. Så det er nok lidt derfor. Men heldigvis har jeg bygget mit hus ude i vand. Ha. Men jeg har lavet en bro, som creepersene frit kan gå over. Heldigvis har jeg døre, men det er lavet et trick. Så, creepersene, de har faktisk skridt. Bum. Jeg skal bare lige op i mit hus, så hvorfor ikke dø? Ja. Altså seriøst, jeg skulle op i mit, hvorfor kan jeg ikke åbne nogen ting? Nå, Jeg kan ikke gøre noget! Nå, Okay. det er fordi, jeg holdt den. Nej! Jeg lukker altså lige ud af en. Ja. Hvorfor? What the fuck? Fuck it. Nej, what the fuck? Hvad sker der? Dræb dig selv igen, mand. Det kan være, du Ja. Nu kan jeg åbne mig godt. Fuck! Nej, okay. Ikke noget. What? Endelig! Hvad var der? Jeg kunne ikke trykke på noget. Nå. What the fuck? Jeg skal gøre sådan, så der kan være Enderman party inde i mit hus. Fuck. Kom nu, sov! Nå. Sov. Godmorgen. Ja, godmorgen. Jeg skal nå mig ind. Jeg skal bygge mit hus. Fuck! Jeg skal ikke have nogle flere fakler. Jeg tror faktisk, jeg skal... Okay, det dufter som om, vi skal have risengrød, men det tror jeg ikke helt, vi skal. Nå, det er min storsøster, der skal lave mad. Nu ved jeg, hvad det er, vi skal have. Vi skal have kylling. Hvad skal jeg have? Kylling? 2 sek. Ja. Nå. Så skal vi lave lidt ventemusik. Det her, det bliver desværre en lidt kort episode. Så er vi nødt til at stoppe den nu. Desværre. What? Bye bye.